I min jordbær, der har jeg fået fat i et fugleskræmsel, som har klaret alle mine problemer med råger og krager. Problem er, at der kommer store flokke med råger og krager og lander, når jordbærne er ved at blive modne. Skaden i 2013, den var lige 0, og i nogle år har den været 10-15%. Skaderne i jordbærmarken kan blive ret så store. De kan være et 40-50.000 totalt for min produktion. Det fugleskræmsel, jeg lejede sidste år, fungerede perfekt til. Jeg havde ikke nogen problemer med skader for krager eller råger. Jeg vil prøve at se, om jeg kan lave en aftale med den for den kommende sæson. Fordi jeg kan ikke undvære det fugleskræmsel.